Hej YouTube, i dag vil jeg gerne spille lidt FIFA 16, og vi er gået i gang. Så ja, det er drak. Hvis I har set Gustav Thomsens kanal, eller ved hvem han er, eller hvad I har, så og I kan lide hans video, så håber jeg også kan lide mine. Men hvis I kommer til at se mig, vi får en mulighed. Det er Musa, han skal score til 1-0, det gør han også. Men hvis I kommer til at se mig, så må I gerne skrive ned i kommentarerne, hvad for nogle spil jeg skal spille, eller om jeg skal spille karriere, eller hvad jeg skal. Men når jeg får rundet 10 subs eller et eller andet, så laver jeg et eller andet. Så laver jeg en eller anden challenge. Og der. Nej, og bare jeg er til på godt til det. Men vi har Kasper Schmeichel på mål simpelthen. På grund af vores anden målmand er blevet skadet. Og så synes jeg, at vi skal have lidt danskere, ikke? Eller danskere ind på banen. Men ja, og Geo har bolden, han får den frem. Prøv i indlæg, men det er ikke så godt. Men ja, det er lige meget. Arnold har bolden. Spiller den til Aubameyang, og Aubameyang han er hurtig, vi ved det. Han prøver at skyde på mål, han brænder. Godt reddet af Kasper Schmeichel. Jeg tror han er lyd på eller et eller andet, siden jeg går ud af nogle stemmer. Eller er det bare mig? Ej, jeg tror bare det er mig. Ja, nej, ikke noget. Men ja, jeg håber I kan lide min kanal, og I vil se den, og subscribe, og ja, så det glæder jeg mig til. Og det, vi sender Musa i dybden. Og Musa, han er hurtig. Jeg er glad. Målscoren til 1-0. Første gang vi spiller i det her, tror jeg. Og det var også første dag, vi blev YouTube. Så det var en blue. Men jeg har sagt det. Jeg håber, I vil se min kanal, og synes den er god. Schmeichel har. Ja, Minko spiller den til Musa. Musa, stærk skulderskubber. Og længe. Eller hvad han hedder. Hvad? Koyakell, eller hvad han hedder. Er det til at sparke? Han sparker. Går lige over. Langt over. Nej. Farligt spil. Vi får en chance. Der kunne være rødt kort til mig en boom. Lige meget. Ham igen. Han sparker på mål. Lige på vejen. Og Aubameyang scorer til 1-0. Sindssygt heldigt mål, men godt frispark. Så lige op under overlæggeren. Schmeichel er klar det. Godt mål af Aubameyang, men også rimelig heldigt. Nå, lad os komme i gang igen. Sådan mega. Ja, vi har lige på en advarsel. Så 1-1. Prøv lidt den over. Et godt indlæg ellers. Nej, det skal være. Så er der målspark. Og lige at lave sådan noget der. Godt spillet. Godt lavet der. Ej. Den var slem.
Godt hætter det. Men ja, en Savic på gode kort. Jeg har prøvet at lave Moskva, men så en min spiller er blevet skadet. Og, ja. Nej, det er faktisk to mine spillere. Nej, den ene er blevet skadet, men han har ikke så meget fitness. Vores målmand har ikke så meget fitness, og så vores ene spiller bliver skadet. Og der, Musa, han vinder den næste. Sam, det er Sam. Det er Sam. Han er tæt på. Amengo. Det kan til Dumbia. Slam Dumbia. Nej, vi tager på fjerne. Oj. Musa. Så Dumbia. Skal han gøre det til 2? Nej, den bliver reddet af en spiller. Ui, vi er ved hjørne. Hvor den ikke ud igen. Det kan godt være Arnold. Aubameyang, han er hurtig. Øj, det er stærkt. Det er stærkt. Nøj, næsten. Godt det her. Så Musa se, det har Dumbia. Det er nogle hårde skulderskub, de laver. Så skruer vi der også bare lige. Stolpe ind igen. Sarkeo scorer til 2-1. Sådan. Skruer efter 4 minutter og 41 minutter. Sådan. Målscoren til 2-1. Han dribler. Skal han blive målscoren til 3-1 eller hvad? Ja, nej, brugstykten så tværs. Ej, det gik ikke. På hjørne. Ligger den ind. Ej. Der er frispark. Nej, der er. Ej, der skulle have været frispark der. Men, nej, det er lige meget. Hvor den igen. Hvad så, Tosic? Du er ikke hurtig nok. Det går godt. Det smager det. Musa se. Så Dumbia er hurtig nok. Ej, der burde gå være indirekte på frispark. Eller hvad det er. Aramengo. Skal han blive 3 målscore? Nej. Skal han ikke? Ej. 2-1 efter første halvleg. Går godt, synes jeg. Men I kan også skrive i kommentarerne, hvis jeg skal spille karriere. Mig flere karriere, eller hvad vil have. Jo. Sorry, jeg kom lige til at rykke med kameraet. Sorry. Det må jeg undskylde. Hvad er det? Det er godt. Uglidende. Ikke snart væk. Oj, det er godt. Men hvis de laver hårde skulderskab, så skal de også have den. Det er Musa. Nej. Der skal vi. Nej, det er lige tæt på nok. Så skal vi have ham der. Nej, det får vi heller ikke. Schenko. Der skal han ind der. Godt spillet der. Musa. Nej.
Amengo. Nej. Eller. Amengo taber bolden. Der er kun kort. Ikke rødt over kort. Pusic har lidt derude med rødt kort. Godt vi ikke fik et til rødt kort med ham. Og den vinder vi. Og i stedet så på musikken for den måske. Vi skal ind der, det er godt lavet. Der er en Blum. Og det er det Amengo, som har set Torsic som forberedt der. Som Dumbia. Musa, nej, den afbrænder. Musa, den brænder man ikke på. Endelig når du får chancen, så brænder du. Langt over. Ui. Jeg laver nogle forskellige videoer, men I kan skrive i kommentarerne, hvad I synes, jeg skal lave. Om jeg bare skal sidde og spille, om det er sådan en spillekanal, eller hvad det er. Men vi får en chance til Dumbia. Det er en 3-1 målscore, det gør han. Sådan Dumbia scorer til 3-1. Det er Musa, Sageo og Dumbia, der har scoret. Vi vandt. Vi vinder kampen. Sådan. Men tak for at I så meget. Vi ses til næste video.